velkommen til Harmonikanørderne, og det er episode 4, vi er nået til nu. Vi sidder her, Øjvind Aargaard og Christian Rusbjerg, og lige om lidt, så får vi besøg af nogle fine herrer fra en meget kendt by, fra i hvert fald kendt fra harmonikaverden, nemlig Bindslev, hvor det er, der bliver afholdt noget, der hedder Bindslev Harmonikatræf. Det skal blive spændende, fordi nu har vi jo allerede selv siddet og talt op og ned af stolper og vægge om vores egne indtryk af det, der hedder harmonikatræf-scenen, men det bliver dejligt at komme helt ind til kernen af det ved at tale med nogle af dem, der sådan set lægger en masse kræfter i at arrangere sådan noget. Vi sætter et lille stykke musik på nu, og så går vi i gang med interviewet. Så er harmonikanørderne Christian Rusbjerg og Øjvind Aargaard klar med en ny podcast, hvor vi vil fokusere på Bindslev Harmonikatræf. Vi sidder her sammen med Carsten Thomsen og Finn Nyman fra Bindslev og skal høre en del om den festival, det træf i Nordjylland. Ja, det er jo et træf, der har eksisteret i rigtig mange år. Hvor mange år er det, at I har afholdt træffet nu? Ja, vi skal i gang nu for 35. gang. For 35. gang? Yes. Og hvor længe har I været inde omkring? Det er vel ikke, fordi I har startet for 35 år siden med at arrangere? Nej, men så hårdfar måske kunne tyde på, at vi var med alle år, så har jeg været med i 11 år, og Carsten, du har været med i 10 år. I 10 år? Ja. Ja. Og hvad får så nogen som jer til at gå ind og være en del af sådan en træfledelse? Jamen altså, grunden til, at jeg kom med i det, det var jo, at jeg synes ligesom, det var godt for byen at have sådan et træf, og på daværende tidspunkt, jeg kom i det, blev spurgt, om jeg havde lyst til at være en del af bestyrelsen, og det sagde jeg selvfølgelig ja til, fordi det var, som sagt, det var rigtig godt for byen at have sådan noget, som er kendt rundt omkring i verden. Dengang jeg startede der mener jeg, det var, kan det passe, det var Bindslev Borgerforening, som ligesom var hovedaktør for træffet, og så har det vel været harmonikaklubber, som har slået sig sammen, eller har det kun været borgerforeningen? Nej, det er fuldstændig rigtigt, Christian. Det var i starten, var det borgerforeningen, der stod for Bindslev Harmonikatræf, men så valgte man fra borgerforeningens side at stoppe harmonikatræf, og vi lukkede ned fra den ene øjeblik til det andet. Og der var så nogle kræfter i byen, der syntes, at det var ikke godt nok, så de gik i gang med at få fat i nogle foreninger til at være med til at stå bag på harmonikatræffet. Ja. Og man fandt så 7 foreninger, der var med til det. Så derfor, det kører så videre derfra, borgerforeningen, de stoppede med de 7 foreninger. Okay, hvilke foreninger er det så? Ja, altså, der er BTI's venner, altså dem snakker om idrætsforeningen jo også, ja. Og så er der BTI i sig selv, så er der BTI, hvad står det for? Ja, Bindslev Tværs Idrætsforening. Ja, okay. Og så er der Bindslev Tværs, hvad er det nu, Rideklubben. Rideklubben, ja. Ja, så er baptisterne i Sindal også med. Ja. Og der er Rideklubben, han har haft, og så er der Hallen. Tandsbugthandlen. Ja, i Bindslev, ja. Og så er det Elværkens Venner. Ja. Er også med. Mange var det? Vi har nærmest tabt antallet, men det er jo ikke nogen, der har med harmonika at gøre. Nej, og det sjove er, at nu snakker om at komme ind og være med til at styre det her. Der er faktisk ikke nogen af os, der sidder i bestyrelsen, der på noget som helst tidspunkt har spillet på harmonika eller har noget med musik at gøre. Det er da lidt af en udfordring, og så lige pludselig skal lave en musikfestival, der har med harmonika at gøre, er det ikke det? Jo, det var det måske i starten, men jeg synes nok med den der baggrundshjælper, vi har, så er det faktisk meget nemt. Altså, vi skal jo bare starte eller lave rammeren for at have harmonikatræf. Så har vi nogle andre, der står bagved og kigger på musikken. Er det så harmonikafolk? Eller ja, er det? Altså, der er blandt Ib, som selv spiller harmonika i Stendal Harmonikaklub. Han står for at lave programmet blandt andet. Så han er programansvarlig for det der. Og, hvor mange folk er I sådan i altså som
har hænderne nede i maskinrummet, for jeg kan ikke forestille mig, at Redeklubben som sådan sidder og bestemmer, hvordan det vil lades, at trafik skal afvikles. Nej, altså vi har, sidder i en bestyrelse med lige øjeblikket, er vi 6 medlemmer, ja. Som ligesom gør alt for at få her harmonikatræf starter op. Og der har vi så Ip som den 7. mand, ja. Som har adgangen til, hvad skal man sige, til harmonikaspillerne på den måde, ikke? Ja, okay. Men altså, jeg synes, det er meget nemt at lave, fordi de der kommer og spiller ved os, de er jo trofast år for år. Der er måske nogen, der har været der alle 35 år. Ja, der er i hvert fald nogen, der har været der op til 35 år. Det er der. Det er sådan blevet en tradition. Og hvornår er de afholder træffet? Jamen, det her fra den 24. juli, så til den 28. juli. Ja, okay. Og det er ikke noget med, det altid er i uge 30, eller hvad? Altid i uge 30. Altid i uge 30. Yes. Så det ved folk godt, det har de nærmest planlagt deres ferie efter. Jamen, eller jeg tror faktisk, det er stor kryds i kalenderen hver eneste år. Hvad er det typisk for nogle harmonikaspillere, der kommer til Bindslev Harmonikatræf? Jamen, det er vel bare nogen, der elsker harmonikamusikken. Det er jo dem, der kommer hver eneste år trofast. Men er det solister, er det harmonikaklubber, er det, hvad er det? Altså, der er lidt af hver. Der er både harmonikaklubber og solister, der kommer. Og hvad så med geografisk? Fordi at Bindslev, det ligger jo sådan lidt, det ligger lidt nordenfjords, må vi sige. Ja, det må man nok sige ja til, ja. Men altså, de kommer fra hele landet. Og der er god tilslutning både fra Sjælland, Fyn og... Det er der. Altså, lige i øjeblikket har vi 41 klubber, der har tilmeldt sig, det kommer at spille med os i år. Ja. Det er sådan, det er der ret mange, jeg skal have til at prøve ind i sådan en program. Det er ikke et helt nemt program for lavet, fordi der er jo ingen hemmelighed. De harmonikaspillere bliver også ældre med årene, ikke også? Og de vil gerne alle sammen spille lørdag fra 12 til 16, fordi der er noget med middagslur og aftens lur og alt det der. Men I har fået pustespillet til at gå op. Så programmet er faktisk lavet, eller hvad? Ja, programmet det er lavet, men det vi gør nu sender vi det program ud til alle klubberne. For ligesom de kan kigge det igennem, om de der tider, vi nu har givet dem, de er acceptable. Og efter en 14-dags tid, så får vi programmet tilbage, og så går det i trykken. Så går det i trykken? Ja, og bliver lagt på vores Facebook-side og på vores hjemmeside. På jeres hjemmeside, ja. Yes. Men jeres beliggenhed deroppe i Nordjylland, der trækker vel også en del fra Norge og Sverige, kunne jeg forestille mig? Ja, altså der er flere kampister, der allerede nu har tilmeldt sig til at komme og bo ved os. Ja. Og der er også vi investerer lidt penge i år med at få nogen til at komme og spille fra både Sverige og Norge. Ja. Blandt Happy Squid og fra Norge, og så Sveriges Guldband fra Sverige. Ja. Og nu har jeg ikke været på Bindslev siden midten af 90'erne. Der kan jeg huske, at jeg oplevede det som kolossalt kæmpe stort. Er det stadigvæk lige så stort som dengang? Altså, vi har skåret lidt af teltene væk, fordi nu snakker vi økonomi. Ja. Og vi havde det sådan lidt træls ved, at det der ene telt, det stod og ikke blev brugt om søndagen. Okay. Så vi blev enige om, at nu skærer vi det telt væk, og så laver vi, og tager vi troen, det vi kalder en spontan scene, hvor man simpelthen bare stiller sig op og spiller, når man har lyst til at spille, og hvis der er plads til det. Og den vil så troen ind på pladsen nu, så at det er en del af selve harmonitræffet derinde på den måde. Okay. Og nu var du inde på det med, at vi bliver jo alle sammen gråhåret hen ad vejen, og den slags. Hvordan er det sådan, når man ser det over en længere årrække med udviklingen i forhold til unge mennesker, der kommer til eller ikke kommer til? Jamen, altså, når man sådan ser publikummer, der er der, så er det altså alle, der er 60 plus. Ja. Men altså, vi har også oplevet sidste år, der var der faktisk nogle unge, der kom. Ja. Jeg tror, at vi håber i hvert fald på, at det måske ligesom forplanter sig til de unge igen, at harmonikaen, det er faktisk et dejligt instrument, ikke? Det er selve det med instrumentet, og så er der en anden ting, det er der det der med, at de unge i dag har jeg indtryk af, de bryder sig ikke så meget om at gå ind i at være med til at stavle sådan noget på benene og have hele det fællesskab omkring, man laver det. Jeg kunne forestille mig, ligesom flere andre steder, jeg kender til, at det er de modne, der trækker hårdt, når det skal arrangeres, ikke? Jo, det er det. Altså, vi har indkaldt jo til at borgermøde her i forbindelse med harmonikatræf, vi skulle lave i år, for at se, om der var noget opbakning i byen for unge mennesker til at lave harmonikatræf. Og med det fremmøde, det var, der kunne vi godt se, at det var faktisk dem, der altid hjalp os med at lave harmonikatræffet, plus stå og passe bruderen rundt omkring. Der var ikke nogen unge mennesker som sådan til at deltage i det der borgermøde. Det er mig en kilde til forundring. Jeg tænker, om de unge i dag er så egoistiske, de vil helst sidde med deres helt egen computer. Hvorfor har de ikke lyst til at være med til at lave noget sammen? Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Men I mærker det også, kan jeg mærke. Jamen, det gør vi. Og vi undrer os også kun særlig meget, fordi altså, Bindslev Harmonikatræf er jo kendt
rundt omkring i verden, netop for Benzer harmonikontræf, ikke? Ja. Eller, hvad skal jeg sige, Benzer er kendt for det der harmonikontræf. Ja. Og vi kunne jo frygte, at den der med at uddreje nøglen, ikke? Også sige, jamen, så der er ikke nogen, der kender Benzer længere efterhånden. Nej. Men det er mig en gåde, hvordan man skal få lokket nogle unge mennesker, nogle flere unge mennesker med ind i det, fordi det er jo super sjovt at være med til at lave den slags, vil jeg mene. Jamen altså, vi elsker at lave det, og også der sidder i bestyrelsen. Det er hårdt at starte træffer op og være med til at arrangere alle de ting, man nu skal. Men når træffet ikke kører, og det kan vi så se, at 35 år på banen, det gør altså det, at det her det kører bare af sig selv. Den uge, hvor det her træf, det nu kører, eller de 4-5 dage, jamen der sidder vi faktisk bare på os RØV og bare sidder og nyder og se glæden af rundt omkring. Der er ikke mere for os at lave i de der 4-5 dage. Er vi i sådan en situation, hvor det hele sådan nogenlunde lige løber rundt, eller genererer det her et eller andet overskud til nogle foreninger eller noget? Ja, altså i år, hvad skal man sige, ikke i år, men i 2018, der kom vi over, ud med overskud på 38.000. Ja. Men der skal så også lige nævnes i 17, der kom vi ud med underskud på omkring 45.000. Ja, okay, nå, så, det er heldigvis de størrelser, vi ligger i. Ja. Og vi, altså, alle sammen siger, at Benzer harmonikontræf er en pengemaskine, men det kan vi jo så bevise på beløbene, at det er vi jo absolut ikke, fordi vi forsøger så vidt muligt at lave overskud, da de her 7 foreninger gerne skulle have noget ud af det her, fordi vi har omkring 200-300 medhjælpere til at lave det her træf, og de vil selvfølgelig gerne have lidt ud af det, og det kan vi jo alle sammen godt forstå jo. Ja. Men overskuddet er ikke større, end det er lige så meget entusiasme, der driver værket. Helt sikkert. Det er det i hvert fald for os ikke side af. Altså, jeg kan jo sige, personligt for min vedkommende, så har Bindslev jo været en stor del af min musikalske opdragelse. Og jeg kan da takke Bindslev Harmonika Træf for rigtig meget af den lærdom, jeg jo princippet har fået igennem tiden. Og det er jo ikke nødvendigvis kommet ved at spille på scenen, men det har været med det sociale, som jeg har oplevet. Men jeg synes nu også, jeg oplever i dag i hvert fald, at der mangler de familier, der tager børnene med. Fordi det var ligesom det, jeg kom med mine forældre, mine bedsteforældre med, og det var det jo mange andre, der også gjorde, hvilket vil sige, at jeg mødte rimelig mange jævnaldrende, som jeg så kunne enten være ude at lege med, dengang jeg var, hvad var jeg vel, 10-11 år, da var jeg startede med at komme til Benslev, og siden han kom til at spille sammen med, og så videre. Men er det ikke blevet mindre, at folk de tager deres børn med? Jo, man skulle lige tænke på, hvor gamle de er, dem der er der. Ja, de børn, de nu har, ikke også? Altså, det er for en forælden for mange år siden. Så derfor ser du måske ikke så mange unge mennesker derop, men der kommer nogle af deres børn på besøg, og når de nu bor der alligevel, ikke også? Så i princippet, så er det, kan man sammenligne det lidt med, hvis det var, man var taget på camping? Det tror jeg. Ja, at det ligesom er en campingferie, og så med indlagt harmonikaspil nærmest døgnet rundt. Ja, man vil ikke roligt sige. Ja. Hvordan, altså, nu har I jo ikke nogen baggrund inden for harmonikamusikken og så videre, og vi har talt om tidligere i et program omkring harmonikatræf, nemlig det der med, at der er musik døgnet rundt, og at i modsætning til en campingplads, der mener, der skal der være ro cirka kl. 10 eller sådan noget, men det er jo ikke tilfældet på harmonikatræf, der skal jo nærmest gerne være musik døgnet rundt, eller hvad? Du sidder og ryster lidt på hovedet, eller hvad? Jamen, det gør jeg sådan set, fordi altså, vi har jo haft nogle episoder, hvor der er nogen, der kommer og klager over, at der er nogen, der spiller så langt ud på natten, hvor de har deres bassforstærker og sådan noget til at stå og spille, ikke også? Ja. Og det kan vi så også, se igen, at det er alderen, der trykker ofte nu, når man skulle gerne have en ro, når man skal sove om natten, ikke? Men heldigvis, det er så ikke noget, vi blander os i, fordi vi kunne jo så frygte et øjeblik for at begynde at stå nogen oven i hovedet med at sige, nu skal jeg op med at spille. Det gør vi altså ikke. Nej. Og hvis der ligesom er nogen, der klager over, at der er for meget støj i det område, hvor de nu bor, jamen så må vi så se, om vi kan finde en plads, hvor der ikke er så meget larm, ikke? Ja. Så I er selvfølgelig venlige til at hjælpe folk ud af den der pisse, ja, der må være, ikke at få sådan at få noget søvn. Jo. Men de fleste kender vel vilkårene, når de går ind til det. Det vil jeg sige, det husker jeg da stadig i forbindelse med, nogle af de største oplevelser, jeg overhovedet havde rent musikalsk, det var i de mest uventede hjørner ude på pladsen. Ja. Det er mit indtryk, at det er et af de træf, hvor der bliver spillet rigtig meget ude omkring, og ikke kun på scenerne. Jamen, det kan vi så høre, når vi går nærmest også. Det er næsten lige meget, hvor pokker man går hen, så er det en eller anden musik, der er et eller andet sted, ikke? Og så, det er jo sådan standard for mit vedkommende, jeg er jo vokset op med de her Roskilde Festival, rock-agtige steder, Midtfyn og sådan noget der.
Og en gang imellem, når jeg kommer kørende hjem mod København dagen efter Roskilde Festivalen, og ser, hvor mange ton skrammel, der ligger derinde, som folk har efterladt. Det var noget af det, der slog mig helt vildt. Det var det første træf, jeg nogensinde var til, det var Bindslev. Og der konstaterede jeg, at det var helt været forbi, og vognene trillede ud, og der havde været fester, farver, og folk havde drukket øl og holdt store fester. Der var fuldstændig nysåret græs over det hele. Fuldstændig fristuftende. Det er jeg imponeret. I har ikke så meget med at skulle køre. Jeg ved ikke, hvor mange containervogne med skrammel, ikke? Nej, altså det vi har gjort, er, at vi har fået fat i et firma inde i Hjørring, som stiller nogle container op. Ja. Og de bliver tømt dagligt. Ja. Og som man selv siger, når vi går ud og opdager mandag eftermiddag, jamen der er ikke nogen rod rundt omkring nogen som helst steder, fordi folk har simpelthen også opdraget til affald, så det går man over på den container, de nu står strategiske steder, ikke også? Ja. Så det er blevet tømt dagligt med affald, så det er ikke der, det kommer til at hænge i hvert fald. Man burde aftale med en lille fortrop af den slags campingfestivalgæster, at de så rykker ind på nogle af de der rockfestivaler og spredte et godt eksempel rundt omkring. Det kunne man sagtens have. Hvor mange publikummer kommer der til sådan en træf i Bindslev? Jamen altså, sådan roneregnet slag på tasken, det ligger på en 4.000 på de der fem dage. Altså nu skal vi lige huske på, at vi har jo også noget andet musik om onsdagen. Ja. Nogle år, der havde vi Candice til at komme og spille, og det kunne vi så godt mærke på de der harmonikaspillere, og det var måske ikke det mest populære band, der fandtes, fordi det var ikke lige det musik, de gad høre på. Så sidste år, der havde vi noget country western, og det var i hvert fald en kæmpe stor succes. Ja. Så det har vi så fået igen til at komme i år og spille. Hvem er så det, der kommer? De hedder Tear Rooster Band, ja. Og så Hadlo Jonsen fra Færøerne. Fra Færøerne, ja, okay. Så, men er der nogen af dem, der har harmonika med? Det mener jeg ikke. Jeg tror bare, at de har en violin med. Okay. Men hvordan er det så på et harmonikatræf? Jamen altså, det har kun været positivt omtale af det. Ja. Også fra folk på kamppladsen. Det var lidt af det musik, de sådan set gerne vil høre på harmonikatræffet. Ja, okay. Også selvom der ikke var harmonika med? Ja. Okay. Ja. Så der er ikke nogen, der... Den aften, den kunne man godt acceptere uden harmonika. Okay. Der er alligevel nogen, der gerne vil have hvilt ørerne lidt for harmonika, eller hvad? Jamen, altså, det, grunden til, at vi har det om onsdagen, det er fordi, altså, hele vores opsæt er jo klar allerede for onsdag omkring middagstid. Og så bliver man sindssygt enig med sig selv, jamen, nu har vi telt, der står tomt, så kan vi lige så godt lave noget andet musik, der absolut ikke har noget med harmonikamusik at gøre. Mm-hmm. Så derfor starter man sådan set op med... Ja, Susie og Leo har været der, og der har været mange andre kendte navne, ikke også? Jeg har været der, jeg kan huske en gang for mange år siden, der spillede jeg der med Dresinebanden. Ja, ja det er rigtigt, den kan jeg også godt huske. I Grønbæk. Ja, og i Grønbæk har været der, ja. Og Candice jo, selvfølgelig. Og Candice, ja, og så er der også, hvad er det, Torbjørn, hvad hedder han nu til efternavn? Han havde det der band også. Slåborg. Nå, ja, okay. Så der har været lidt af hvert, men er det også lige så meget et spørgsmål om at få byens folk til at komme til træffe, eller hvordan er det? Altså det er jo det, nok det fra starten af, man ligesom har håbet på, at så var der også noget for de folk, som ikke havde lyst til at høre harmonikamusik. Ja. Og ligesom legaliserede det lidt, at der var altså noget støj og larm op for det område af den her uge. Men nu kommer så lidt kilden nemlig, fordi jeg kunne nemlig regne ud, at de, der kommer om onsdagen, de kommer i hvert fald ikke gratis. Nej, det kan jeg godt regne ud. Der må være en udgift forbundet med dem. Jamen, det er det. Men hvad så med de andre musikere, der kommer i løbet af selve træffet? Altså harmonikaspillerne der. Er det nogen, der bliver betalt for at komme? Nej, det er det ikke. Altså, de lægger simpelthen hele deres sved gratis til os. Ja. Og det skal de i hvert fald have stor tak for, og vi vil takke dem for, at de kommer år efter år, og så gør det store arbejde, som de gør. Ja. Fordi vi har altid sagt, at vi kan godt skabe rammeren, men vi kan ikke skabe musikken. Nej. Og det gør de til fulde. Ja, okay. Men altså, skaber det så ikke nogle udfordringer for hvad for noget musik det er, I så kan få på træffet? Der har vi så den politik, Binds og Monotræf, at uanset hvordan og hvor højt og hvor lavt du spiller, så er der plads til alle. Der er plads til alle. Vi ser ikke at sortere ud fra dem, der tilmelder sig til at komme og spille, at dem der, de kan komme, og de kan ikke komme. Alle, der tilmelder sig, får spilletid. Jamen, det er ikke det, jeg mener. Det, jeg mener, det er, at dem, der tilmelder sig, er det så ikke... nu skal man passe på, hvad jeg siger, men kan det så ikke være typisk harmonikaklubber, eller typisk en eller anden, man kan sige, som kommer der for hyggens skyld, og man kan sige, de kommer, fordi de kender... dem, de nærmest skal ligge ved siden af på campingpladsen, og de har det sociale samvær og så videre, at det meget bliver båret af lignagtigt den slags
type harmonikaspillere, hvor så at, hvad skal vi sige, nogle solister, eller hvad ved jeg, ikke rigtig vælger at komme dertil, fordi de ikke har den samme sociale tilgang til at skulle spille på træffet. Jo, det kan godt være. Men sådan har vi altså valgt ikke at se på det. Altså, vi har bare valgt at sige, at dem, der har lyst til at komme, de får spilletid. Ja, okay. Så det er frit fra leveren, kan man se med de tilmeldinger, der er der. Ja, okay. Nu er der jo kommet jeg ved ikke, om jeg skal kalde konkurrerende eller kollegial, hvad hedder det, harmonika festival, som ligger ganske kort fra Bindslev, nemlig Frederikshavn, der hedder Squeezebox, mm-hmm. hvor det er, at de kører en lidt anden profil, hvor det er, at de hvor musikken det foregår i det der, det hedder Det Musiske Hus, som er sådan et regionalt spillested, og der er stor scene med det er nærmest næsten biografagtigt at sidde på sæderne og så videre, kontra at være i Bindslev, hvor det er bænke og fadøl og alt, hvad der jo i princippet hører til, man kan sige, traditionel dansk hygge på den måde der. Hvordan ser I, at der dukkede en ny festival op så tæt på, og som i princippet, altså nu går det jo lidt en anden retning, men hvordan ser I det som arrangør? Jamen altså, vi føler os ikke troet på noget som helst tidspunkt af Squeezebox, fordi altså, de kører, som du selv lige så nævner, at de har deres opsat på en helt anden måde, end vi har. Altså, vi synes ligesom, vi laver det her træf for hyggens skyld, blandt andet, ikke? Mm-hmm. Og det, jeg ligesom har kendskab til Squeezebox, det er, at det er sådan en mere koncertagtig måde, de gør det på. Vi har jo kæmpe store blandt andet store dansegulv også, og folk de bare benytter til fulde også, ikke? Så vi kan ikke se noget konkurrence i det. Nej, men er det noget, I så mærker, man kan, en ting er, om det er konkurrence, men er det sådan, at I mærker, at der er mere positiv stemning omkring harmonikaen i det nordjyske, når det er, at der ligesom er nogle, altså, fordi det er jo ikke kun Squeezebox, jeg ved jo, at oppe i Nordjylland, der er der i hvert fald en tendens til, at der er ret mange mindre harmonikatræf, mm-hmm. så der er ligesom et miljø i det nordjyske, som i hvert fald er noget bedre repræsenteret end i Nordjylland, end det er andre steder i landet. Sådan i tættere grad har jeg på fornemmelsen af. Er det sådan, når der er, nu prøvede jeg også med geografien, du siger, at de kommer fra hele landet, men der må også være rigtig mange, der kommer lokalt derfra. Altså, der må være et stort miljø for harmonikaspillere deroppe. Jamen, det vil jeg ikke rigtig med, jeg kan svare på, fordi altså, jeg kan kun se de der klubber, som tilmelder os, hvor de kommer fra, ikke også? Og det er bare over det hele, eller? Jamen, det er over det hele, de kommer fra. Ja, okay. Sønderjylland og Fyn, for den sags skyld, og Sjælland også, ikke? Men det, jeg tænker på, det er, at det er jo egentlig meget sjovt, at det nordjyske, det ligesom har i den grad har trukket, hvad kan sige, det store læs med harmonikatræf i stor eller lille grad, eller i størrelse på træffene, men at der må være noget i det nordjyske, der gør, at det er mere interessant end at holde det på Sydsjælland. Ja, eller så kan man også sige, at det er at Bindslev harmonikatræf fra starten er med til at trække alle de andre ting herop af, fordi det er, som det er. Ved I, hvordan inspirationen er kommet? Jamen, altså, så vidt jeg har fået fortalt, så startede det ude ved teglværket i sin tid med sådan et lille bitte træf, jo. Okay. Og det var på elværket. Elværket. Ja, undskyld, hvad sagde jeg? Teglværket. Elværket. Det var på elværket. Og der har man så åbenbart gået og snakket meget lidt om, at det kunne være til at beskære, så vi kunne lave det lidt større, ikke også? Og så blev det så flyttet ned til Tandsbogtalen. Ja. Hvor man så lavede det i den store format, som man kender i dag. Okay. Så der har og det var, men det må jo så have været borgerforeningen, men det har jo været inspireret af nogle harmonikaspillere, for det må man vælge jo ikke bare slemme harmonikadræf, jo. Altså nu kender du desværre ikke alle navnene på dem, der var med fra starten af, men der var der nogle harmonikaspillere, som var med til at starte det der lille bitte harmonikadræf op sammen med borgerforeningen. Ja. Og det var blandt andet Knudsgaard, som stod for, som hed. Vildt Knudsgaard, ja, lige præcis. Ja. Var han formand for borgerforeningen, eller hvad var det? Ja. Det var sådan, det var her. Har I så ikke harmonikaklubber indover, altså som ligesom er med, at nu siger I Ip? Ja. Han kommer jo fra Sindal, yes. Harmonikaklub. Altså, vi har to harmonikaklubber, som støtter op om os med at få lavet det her træf, og der har jo blandt andet Hoska. For Horsens? Ja. Det er da lidt langt væk. Ja, men de er trofast. Ja. Det er det igen, der med trofast over forbindelse harmonikatræf. Men det, de står for i forbindelse med harmonikatræf, det er alt det der sceneskift, der er.
Okay. Og Ib, som så repræsenterer Sindal Hormonklub, han står så for det program, som vi skal snakke om også. Ikke? Okay. Så de to klubber, de er så samarbejdsparter, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Og det er også der, ligesom, hvis jeg har en problem med at finde ud af, jamen, er det det her musik, vi skal have lavet kontrakter med, eller skal vi have musik udefra? Det er ligesom det, med, som snakker lidt mere om, hvad vi nu skal prøve. Og troede lidt med, at træffet ikke skulle fortsætte med den bestyrelse, der var. Det troede jeg egentlig var tilfældet allerede, at det var sådan afviklet, men nu kan jeg så forstå, at det er mere eller mindre den samme bestyrelse, der ligesom har det næste træf, der er her. Men er det stadigvæk, når vi sådan går og rasler med sablerne om, eller hvordan fungerer det? Fordi at de skal jo gerne vide, at de kan komme til træf igen næste år også. Ja. Lige præcis. Jamen altså, skal vi gerne have hele baggrundshistorien for det her, så kan du sagtens få den. Jamen meget gerne. Ja. Jamen altså, vi er også fire, der, vi er jo lige seks i bestyrelsen, og der var fire år af os, der var på valg her i 2019. Og vi besluttede så, at vi ville ikke mere, fordi nu er vi med, jeg har som sagt med i 11 år, Carsten i 10 år, og alt vores ferie er planlagt efter ikke at holde ferie i 28, 29, 30, 31, så nu synes vi, det er på tide, at nu skal vi prøve at holde ferie i andre tidspunkter også. Ja. Og det meldte vi så ud til de foreninger i forbindelse med det møde, vi havde med dem efterfølgende træffe i 2018, ja. At nu stoppede vi. Men der er jo ingen hemmelighed med foreninger omkring i hele Danmark, der er ikke til at få nogen til at sidde i de bestyrelser, der er. Det er et stort, tungt arbejde, det kan jeg forestille mig. Jamen det er det faktisk. Der er meget mere, man lige tror. Ja. Og den historie jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om på lidt senere måske. Ja. Men altså, vi meldte ud, at nu ville vi fire ikke mere, og der blev så lidt stille, og der var en hel del palaver om, at hvad ville man så, og det stigende, og aftalen var så ved indkaldt til et nyt møde med foreningen, hvor de ligesom skulle gå hjem i deres bagland og sige, hør nu her, vi har altså et problem nu, at det er, vi kan ikke få bestyret sammensat i Bens og Motra, fordi sådan, vi har meldt ud, ikke vil mere. Ja. Og de gik hjem og snakkede med deres foreninger, og så umiddelbart efter have et nyt møde med dem, hvor vi ligesom har sagt, at nu vil jeg skal komme med et oplæg til, hvad vil I nu fremover? Kan I finde nogle nye bestyrelsesmedlemmer, men kan I ikke finde dem? Og der var helt klar udmængden for de foreninger, at de kunne ikke finde nogen til at sidde i bestyrelsen. Og derfor var der sådan set ikke så meget snak om, jamen så var det jo så stukket med Bensen og Munkertræf. Okay, det var en hård udmelding. Jamen, det var det faktisk. Nogen, der lige korrigerer mig, hvis ikke rigtigt, det jeg siger. Men det kunne I alligevel ikke nænde. Ja og nej. Fordi så sker det jo så lige nok til det, at der var jo så nogle af de foreninger, de var bare ikke helt enige indbydes om at stemme ja eller nej for at lukke hormonbetræffet. Der var nogen, der sagde ja, og nogen, der sagde nej. Og så blev der så et eller andet snak rundt omkring i krogene efterfølgende. Fordi vi har jo allerede i 2018 sendt en sæl ud med forhåndsstemningen på kampen i 2019. Og der var der 200, der allerede havde tilmeldt sig campingpladsen fra 2019. Og der var nogen, der mente, at det, vi kunne ikke være bekendt bare at lukke fra en dag til den anden. Ligesom til gode til dem, som har sagt, at vi ville skise med gerne med i 2019 også. Og det blev der så lidt snak om i krogene, og der blev blandt andet holdt møde på parkeringspladsen oppe i Brugsen. Og okay. Efterfølgende blev Carsten så opsøgt af en af dem, der som nu var med til det møde der, og jeg ved ikke, om I sad i en times tid, eller to, og så snakker om, som, hvad vi ville. Det er så bare for at overtale Carsten, fordi så ringer han til mig og siger, om jeg skulle noget, fordi han kunne godt lige komme ud og snakke med mig. Og så sagde vi snart lidt frem og tilbage om, at sådan og sådan, om vi skulle fortsætte, om vi skulle lade være. Og vi blev så enige om, at ham og jeg kunne i hvert fald godt tage et år mere. Og efterfølgende ringer jeg så til de andre to, og hørt, om de ville med til at tage over mere. Og der var slet ikke nogen slinger af vansen, de sagde jeg begge to. Så det meldte vi ud til foreningerne og sagde, jamen vi kan godt tage fire, eller tage et år mere også, det var så seks, fordi der var to, der sad i bestyrelsen i forvejen, de skulle så ikke på valg. Vi kan godt tage et år mere,
men og vi kan også godt lave træffe, men det skulle være den måde, som vi ville gøre det på. Vi ville ikke have noget indblanding fra deres side af på nogen som helst tidspunkt. Fordi det, vi gerne ville, det var jo, at nu, hvis der er harmonikatræffe, det slutter, så skal det være slutte af på en positiv måde. På en måde, som vi alle sammen kan huske tilbage på. Og vi havde jo også lidt skidt med de der 200 kompister, som bare skulle smides ud fra den ene dag til den anden. Så vi fik en tilbagemelding fra foreningerne, at jamen, vi kunne bare gå i gang, og vi havde fuld opbakning fra deres side. Så vi gik i gang med at planlægge harmonikatræffe der i oktober måned, var det vel, til 2019. Hvilken indblanding var det, I gerne ville undgå? For det, altså, hvad er det, der har været problemet i altså, hvor har kontroversen været der? Altså, fordi nu kan jeg godt se, at det er jo foreninger, som alle de der hjælpeforeninger, som I snakker om syv der, ikke også? Hvor var det, de ville noget andet, end det I ville? Jamen altså, der var snak om, at man måske skulle bare flytte harmonikatræffe ind i hallen. Ja. Og der var også indstilling til det, jamen så forsvinder på den måde, som vi har bygget, altså så forsvinder det der hygge ved Bens harmonikatræffe, fordi der, vi er da i hvert fald kendt for, at der er så store dansegulv og sådan, det telt derude, ikke? Ja, det er klart. Så det vi frygtede, det var, at man måske ville sige, jamen det der med det telt, vi ville spare penge, vi flyttede ind i hallen, og det ville vi ikke være med til. Så det var ligesom for at holde det på den måde, som folk de kendte det. Lige præcis. I hvert fald ja. I år med. Ja. Og så må vi så se. Det er også meget forståeligt, at de siger, at hvis vi skal lave det der sandsynligvis med at rykke ind i en hal, som vi slet ikke er interesseret i, så er det heller ikke sjovt for os at sige ja til at stå for det hele. Nej, lige præcis. Altså det skal gerne være noget, man selv kan se og hygge ja. Ja, lige nøjagtigt. Men det vil så sige, at der er vel formentlig efter træffet af et bestyrelsesmøde, hvor det er, at, eller altså generalforsamling, eller hvad kalder I det, hvor ja. Det er, I så skal have fundet ud af, om det skal blive ved. Ja, det var der. Men jeg tænker på nu her efter i år, eller hvordan? Ja, altså januar måned, der har været til generalforsamling. Okay, men hvad gør I så der? Fordi at jeg kunne næsten forestille mig, når det er, I kommer til træffet i år, så er der vel garanteret folk, der vil melde sig til igen til næste år? Vi har så valgt i år ikke at sende noget ud med forhåndstilmeldingerne. Okay, så der er simpelthen så der må de vente til hvad jamen, det er, altså, i januar måned, eller hvordan ser det ud nej, for at finde altså, ud af, om det, der bliver træf, eller hvordan? Jamen, der så efterfølgende den der, det sidste møde her, der blev nedsat et udvalg af tre personer, som skulle finde ud af, jamen, hvad vil vi med Bens harmonikatræffe fremover? Ja. Og det udvalg, det skulle så finde ud af, hvad vil man? Vil man sløjfe det fuldstændig, eller vil man prøve at lave det på en anden måde? Ja. Og i forbindelse med, at jeg skulle snakke med dig i dag, eller jeg, tog jeg selvfølgelig kontakt til de der personer. Til de udvalg der, ja. Og de har selvfølgelig noget stød på skeen. Det var, at man ville nok lave en harmonikatræffe, men det blev ikke på samme måde, som vi gør nu. Blandt andet flytte ind i hallen. Ja. Måske færre dage, måske på et andet tidspunkt på året. Okay, så det er da en radikal ændring, vil jamen, jeg sige, og det har ja. Vel også været... Men det tror jeg også personligt også, at det er måske nok lige så godt, at man laver det radikale allerede nu, i stedet for, at man så stadigvæk kunne sige, jamen, Bensom Mogetræf, jamen, det er jo det, og det er det. Ja. Hvis man nu simpelthen laver fuldstændig om, og siger, så må man have det fremover, så kan man også lige så godt tage det drastiske punkt fra starten af. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det ligger jo i kortene, at I kan ikke i al evighed være dem, der skal stå for det hele. Der skal jo på et tidspunkt være en stafet, der skal bringes videre, men det ja. Springende og spændende punkt er jo, hvor skal den hen? Ja, lige præcis. Hvem skal tage over? Ja, det ved vi ikke. Nej, altså det var også det, som han snakker om i går, han snakker med fremtiden. Jamen, det er fint nok, de har idéerne, men vi skal jo også nogen til at styre den. Mm. Og de kunne selvfølgelig også frygte, lige stand, som jeg har snakket om før, med, at vi ikke kunne finde nogle medlemmer til at sidde i bestyrelsen. Det kunne de jo også frygte, at der ikke blev nogen til at stå fremover. Mm. Og det er der, de har deres skildende punkt lige nu. Ja. Men grunden til, at vi ligesom også har skubbet til dem nogle gange med, hvad vil I fremover, det var, at vi ville gerne have, at de kunne komme allerede om fredagen, når vi starter med harmonikatræffe, den officielle åbning, at de kunne komme og melde ud, jamen hvad vil vi med harmonikatræffe i fremtiden? Så folk, de er ligesom her nu, tager med sig hjem. Mm-hmm. Men det bliver meget spændende at se efter, hvad det er, at der kommer til at ske der. Om det er noget, der bliver løftet op og fortsætter. For jeg kan næsten også forestille mig, at altså, jeg kendte ikke Bindslev, hvis ikke det var, fordi der var et harmonikatræf. Og det var også det, du selv sagde, det der med, at man lige pludselig ikke vidste, hvor det var. Ja. Altså, det må jo være noget, der har kommet byen til gavn i nogen grad i hvert fald. Det var sjovt, du lige siger det der med, at det blev kendt. Blandt andet kom ind med billedet til os fra det sidste år.
Hun gik ned i Moskva, der gik der en med en t-shirt, der stod Binsen og Munkertræs på. Ja, der kan du bare se. så er det der, altså, så der er jo kendt viden om, ikke? Altså, og der er også nogen, der sidder på en bar på Mallorca og sidder og snakker, hvad kommer du? Jamen, det kommer fra Binsen. Nå, det er der, hvor der er Munkertræs. Ja. Altså, men vi bruger også en hel del penge på reklamer, det gør vi. Ja, og det skal ikke være nogen hemmelighed i det. Ja. Men den bedste reklame er jo formentlig den, der går fra mund til mund, og yes. den anbefaling, man kan sende, ja. Når der man har været på sådan et træf. Ja. Men altså, hvis folk ved, at nu slutter I, så kan det jo være, at det kan lokke nogle andre ud af busken, kunne man jo håbe. Ja. Præcis. Hvordan og hvorledes har det været? Nu har jeg jo hørt, og det er jo igen mund til mund, jeg har hørt rygter omkring, at det ligesom bare mere eller mindre slutter altså nogle ting. Og nu er det rigtig dejligt, at vi har lejligheden for, at I kan få lov til at fortælle historien, så det er, at det er fra jeres mund, og det er ikke fra, ja, du ved, 1, 4, 5 høns, og så hvad ved jeg ikke også. Nej, men altså, der er du fuldstændig ret, Christian, og vi hører da også rygter rundt omkring fra, jo, ikke? Ja. Og jeg har ikke lagt skjul på, når jeg er blevet spurgt, blandt andet, hvad med fremtiden, så har jeg altid sagt, jeg kan ikke sige noget om, hvad har Munkertræf bliver fremover, men jeg kan i hvert fald sige, at den måde, som vi kører der på nu, det er det slut med. Ja, og det var betyde meget for byen, kunne jeg forestille mig, at der ligesom ville være et eller andet, som skulle fortsætte om. Så det skulle være et harmonikatræf, eller om, ja, hvad det nu finder på. Kombinerer man noget andet, ikke? Ja. Altså. Fordi det er vel også, altså, man kan sige, altså ligesom vi har haft koncerterne, som både har været om onsdagen, hvor det er, at jeg har sendt byen op til at skulle høre på Candice, eller Susie og Leo, eller nu Halvur, der skulle komme, ikke også, og så videre. Og så til selve harmonikatræffet. Fordi jeg kan da huske fra, det har jeg fortalt om tidligere, hvor det er, at der har været nogen af de kunstnere, som har spillet på scenen i Bindslev, altså på selve træf-repertoireet der, som jo også har trukket unge mennesker, som for eksempel Gameboy Hitparade med Johan Kuhlberg, eller hvad ved jeg, det kunne også være Sankt Petersborg Musette Ensemble og sådan noget, som i den grad fyldte hele gulvet med, med folk, der sad ned og skulle høre på musikken, som havde det været til en stor rockkoncert eller et eller andet dansk stil. Så man kan sige, det har jo draget i den grad, i hvert fald førhen. Jeg kan med skærm i sindet sige, at jeg desværre kun var der sidste år om torsdagen, og det var sådan lige midt i vores dejlige hedebølge og så videre, så der var meget stille og roligt på Pindslev-træffet. Det var ligesom om, man skulle passe på med ikke at bruge alt for meget energi i varmen, ja, og sådan nogle ting. Men der er jo noget magisk over ved Bindslev. Altså, jeg har det sådan, når jeg kommer op forbi området der, jeg tænker træf med det samme, jeg kommer i nærheden af Bindslev. Og det er jo en dejlig følelse, for den følger også med mig fra dengang, jeg startede med at spille på harmonika. Ja, ja. Og med de hyggelige ting, der har været med det. Og det håber jeg selvfølgelig, at det er noget, der i en eller anden grad vil kunne fortsætte. Fordi Bindslev har der i den grad været en milepæl for harmonikaen i Danmark. Mm. Uden tvivl. Jamen altså, jeg ved også, at det man så har i forbindelse med fremtiden, ikke også, altså der vil man åbenbart stadigvæk have lidt camping. Ja, det er nærmest en også til det, på en måde, ikke? Ja. Fordi også, du snakker om på et tidspunkt, det sociale i det. Ja, hvad for noget siger du? Det sociale. Det sociale, ja. Og det er jo, hvis ikke man har det deroppe, jamen altså, det er igen, man kommer jo for at møde alle de folk, man plejer at være sammen med, ikke? Og det er også derfor, at mange de føler stadigvæk draget af Bindslev, det er, fordi der er så mange, man kender, og alle de andre gange, man er værd, jo, ikke? Ja, selvfølgelig. Og det der med, som også nogen snakker om, at de kan spille alle mulige kroge, altså det ser jo også meget af det, ikke? Ja, for det er jo igen, altså træffet er jo også, altså man kan sige, samspilsteltene og hvad det nu er, mm-hmm. Der er jo ovenikøbet folk, der tager deres egen samspilstelte med nu, på fornemmelsen af, ikke? Ja, ja. At de nærmest ikke kan få nok af alt det der. Nej. Men i år, det bliver jo på den helt klassiske måde der, og hvornår åbner pladsen så for folk at rykke ind? Altså, hvis det er campingpladsen, så starter vi allerede fra om søndagen, den 22. Så kan jeg godt se det der med at have noget musik uden harmonika om onsdagen, der har de fået spillet fingrene til blodet i de første 3 dage, så passer det jo meget præcis, godt. Lige præcis. Nej, altså, campingpladsen er åben hele uge, altså ja. Søndagen op til selve harmonikatræffet, og så tager de hjem mandag og middag. Ja. Og selve musikken, den starter så med harmonikamusik om torsdagen, og så er der officielle åbning af andre års borgmester, der kommer og siger et par bevingede ord fredag eftermiddag. Ja. Og så har vi afsluttet ceremoni søndag 16.30, tror jeg, i år. Og nu var vi lige omkring det der med at have noget helt andet musik om onsdagen. I hvor høj grad er det medvirkende til, at tingene løber rundt? Er det noget, der giver overskud i det onsdag noget? Ja, det er det. Og
de første år, vi havde Cannes, der gav det rigtig kæmpe stort overskud, men men så som vi kunne føle, at hele området blev lige pludselig med af Candice. Vi, det var skis med lige mig og Høje Byfest, det var til, så havde Candice et spiller der, før de kom op til os. Ja. Så det kunne vi godt se på publikumsantallet, at det faldt jo også drastisk, så lige stille. Så var vi to det der Country Western sidste år, og der var altså rigtig pænt besøgt. Altså, og gav det, også et pænt overskud. Ja, jeg mener, det er sådan set faktisk med til at holde gyngerne og karusellerne kørende, ikke? Ja, lige præcis. Ja. På den måde er det jo slet ikke så tosset. Nej. Så i stedet for at tælle bare stod tomme og sige, brugte penge. Men det er jo med til at få hele den uge til at blive en god uge. Ja, lige nok. Ja. Og det kunne også være, at når folk lige kommer op, og de hører det der harmonikamusik rundt omkring om onsdagen, og sagde, hold, det var sgu da aftaget nu, og det kunne du godt tænke på at lige se lidt mere til. Ja, man at man valgte at købe billetten til resten af weekenden. Det er jo det, vi håber på. Ja, ja. Nu er der også det ved, at selve harmonikamusikken trækker jo bredt rundt i landet. Det er måske ikke så mange fra selve byen, der kommer. Nej. Det er arrangement. Det er nemmere at trække dem til noget andet, kunne jeg forestille mig. Ja, det er det nemlig. Altså, ja, det kan vi, bare se, fordi altså, der findes sådan en lille by, vi kender os efterhånden hinanden alle sammen. Ja. Og vi kan bare se under selve træffe, hvem der går derop. Ja. Det er altså ikke folk fra byen. Nej. Men om onsdagen, der er der så folk fra byen. Det men har I så stadigvæk de der hævnearrangementer, hvor I kaster jer ud i byen og spiller på hver det gadehjørne? Om lørdagen har vi et torvemarked i Bindsted, hvor vi samler alle de der harmonikaspillere, nu lyst, så samler vi, så går vi i procession ned i byen. Ja. Jeg tror sidste år, der var nok været på 100, det gik sådan i optog. Ja, ja, ja. Så kommer de ned i byen, og så finder de et eller andet sted, de nu gerne vil stå og spille. Nogle af står det samme i årene de sidste 30 år, ikke? Så det var der med at holde fingeren væk fra de steder. Ikke? Men altså, det er stort tillægstøb, der med lørdag med at komme ned i byen og spille. Det er, ja, det er sådan noget, det jeg synes jeg er så rigtig godt. Det er, det er dejligt farverigt, synes jeg. Ja, det er det nemlig. Men altså, jeg ved ikke, hvis vi kommer ind på det der med ligesom med at opbygge harmonikatræffer. Jo, jo, endelig. Hvor svært det er efterhånden, ikke? Det er rart nok for at få det indblik i, hvad det er, man er ude i. Og det kunne måske også derfor mange måske lidt bange for at sige ja til at komme ind og sidde i en bestyrelse, fordi der er altså meget, der skal på plads, inden man går i gang. Og det er ikke blevet nemmere, siden alle de der terrortrusler og alle pjat det er værre. Vi kan så starte med Jørgen Kommune, der skal vi jo så lave en byggetilladelse, sende ind til dem, hvor vi skal have alle vores telte skrevet op, hvad vi har, og certifikater på de her telte, og det stigende, ikke? Så sender vi den sted til dem, så skal vi også have lavet en ansøgning til Jørgen Kommune med sit skilte op, og få lov til at låne baneren, og et par andre ting, vi også skal lave ansøgning om. Ja. Så skal laves en ansøgning til skat, fordi de her foreninger, det overskud, vi kreerer, ikke også? Det skal de ikke betale noget for, så vi betaler fuld moms, så det laver sådan en ansøgning på, for at få lov til at gøre de ting der. Så skal selvfølgelig også have bevilling til politiet, for politiet er med at sælge alkohol. Spiritusbevilling, ja. Spiritusbevilling, ja. Og i den forbindelse, da alle det her terror, det foregik rundt omkring, der skulle vi så lave en risikovurdering af Bens harmonikatræf, hvad vi kunne forvente, der kunne ske af trusler mod selve harmonikatræffer mod publikum. Og det var så en, der trak tænder ud, der sagde vi nok en uges tid, eller 14 dage, og kæmpede med at få den sat sammen. Så sådan nogle ting skulle man også have til. Og en anden ting, man også lige skulle huske på, det er, at det øjeblik, der er, altså, vi kører meget efter reglerne, fordi der skal ikke være noget bagefter at sige, at hov, nu bliver vi bort i nakken, eller de kommer og lukker os med under det hele. Nej. Og i det øjeblik, hvor udskænkning af alkohol, så skal der også være professionelle vagter på. Okay. Så det er en udgift på 35.000, vi har der, bare fordi vi skal have det. En anden ting også, når vi har udskænkning af alkohol, som lige snakker om, så skal der også være øl, der ikke er alkohol i. Det er også en lov, der siger, at det skal man have. Det skal man kan tilbede. Det skal man også have. Og så for, ligesom hvis der skulle ske noget med vores publikum, så er de selvfølgelig forsikret.
Alt det der materiel, som vi nu låner i byen, altså truks og traktor og det stigende, har vi også fået forsikringen på. Og alle os medhjælpere forsikrer os. Ja. Så der er simpelthen så meget bagved, man skal have på plads, faktisk inden du går i gang med at lave harmonikatræf. Og det er ikke bare en gentagelse fra sidste år? Jo, noget af det er, men du skal stadigvæk lave de der ansøgninger til de forskellige instanser. Ja, også, ja, ja, det er klart, ja. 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 Er det ikke også noget, der er blevet meget værre i de år i Irland? Jo. Altså det kræver faktisk nu om dagen, og alt sker jo over computer. Altså du kan faktisk ikke lave noget i dag, uden at så computeren blandt ind i det. Og det tror jeg også, det kunne afskrække måske mange for at være med til sådan noget, ikke? Ja. At det er faktisk det, du er nødt til at have kendskab til. Og hvad har I ellers så? Fordi at, jamen altså, så skal vi have aktiveret alle vores medhjælpere også. Ja. Og der har vi der omkring 200-300 medhjælpere, der kommer til at passe bordet og adgangskontrol og passe bar og alt det slignende, ikke? Så i uge 29, der begynder vi at bygge hele pladsen op, ja. Og der har vi omkring... Jeg ved ikke, Karsten, det er nok nærmere ind på... Ja, nok. Vi er nok op på en 20 stykker med os selv. Ja. Og hjælper til at bygge op. Og hvad er det, I bygger op? Jamen, altså, det er jo både og sæt hegn op. Ja, der skal sætte hegn op hele vejen rundt. Og toiletvogne og desline, der skal sættes på plads. Og alt det skal der også byggetilladelse til. Jamen, den har du jo inden. Okay. Den skal man have inden, man går i gang. Ja, fordi den der byggetilladelse kræver jo også, at du har en plantegning over, hvad det er, du har lavet, ikke? Nu har jeg lagt mærke til, fra de første år, jeg var på harmonikatræf i Bindslev, og så til de senere år, der er blevet noget længere afstand imellem campingvognene, og det er vel ikke fordi, at der er færre, der melder sig til mig. Det er vel også noget med brandmyndigheder og sådan nogle ting, kan jeg forestille mig. Ja, altså, ja, for 2 år siden, der kom der så en ny ind i Beredskabsstyrelsen, som ikke lige kunne eksportere den måde, vi har kørt på de andre år. Blandt andet så også et område var nogle kvadratmeter for stort til i forhold til, hvad det skulle ifølge brandinstruksen. Så der blev nødt til at fjerne 2 campingvogne for at lave et mellemrum mellem. Og også det er jo som kæmpe opgave for os hver eneste år med de der brandinstrukser og brandinstruktører, der kommer. Men det kan vel også godt skabe nogle udfordringer, for jeg kan næsten forestille mig, at også når der er folk, de bestiller deres plads, så ved de lige nøjagtigt, hvor de skal være. Ja, ja. Og jo længere afstand der bliver imellem dem, så bliver det svært at få plads til dem de samme steder. Jo. Altså der skal jo i hvert fald være som minimum være 3 meter mellem hver kampen. Ja. Det skal der. Hej, altså, nu kan man sige, nu er der så alle de her sikkerhedsting, som I snakker om, men har der så nogensinde været noget behov for at bruge dem? Altså har der været brand? Har der været brug for vagterne i en mere aktiv del, eller har der været nogle udfordringer der? Altså, vagterne var der et år, det var så i forbindelse med, jeg tror faktisk, det var i forbindelse med Candice, hvor de går i vind med et eller andet. Men så har det ikke været. Og der er også det, vi skriver i også risikovurdering, at fordi da vi lavede den risikovurdering, så blev der sagt til os, at I går ind og kigge på, hvordan de gør i Roskilde. Ja. Altså, hallo, allerede der synes jeg jo, at man ikke lige tænker sig lidt om, fordi hvor gammel er det dem, der er i Roskilde, hvor gammel er det oppe også. Ja. Så selvfølgelig det, jeg lavede i indledningen, det var at sige, jamen altså, vi kan ikke se en risiko i nogen som helst måde for slagsmål eller andre ting. Nej. Fordi der er vi over 60 plus alle sammen. Der er forskel på en teenage-festival og en pensionist-festival, kan man lige præcis. Men grunden til, at vi har vagteren, det er simpelthen for campisterens sikkerhed. Ja. At de går jo om natten også og tjekker, om der nu er ild eller nogle steder, hvor der er noget, der står brænder, der ikke skal brænde. Altså, ja, ja. Det er også derfor, de er der. Hvis der er nogen, der finder på at lave rituelle afbrændinger af harmonika, eller hvad det er, man ved aldrig, hvad der kan ske. Man ved aldrig, Christian, om det er dine, fru Dan. Nej, det ved man jo ikke, om der er nogle naboer, der begynder at blive trætte af at høre for meget harmonikamusik. Jo. Det ligger jo faktisk også lige ude til, der er jo nogle huse, der ligger jo ganske tæt derpå. Er det noget, I lægger mærke til, sådan at nogen, der føler sig generet af sådan noget? Nej, overhovedet ikke. Nej, de tager på ferie alle sammen, eller deltager? Jamen, det ved jeg ikke, hvad de gør, men altså, vi har da ikke aldrig nogensinde haft problem med dem. Nej. Og de får selvfølgelig også frie billetter til at komme ind og alt det pjat der, ikke? Ja. Jamen, det er jo alt, hvad der kan forsøge den slags ting, der jo. Men det er også, men jeg kan forestille mig, det er ligesom, altså selvom du siger, at man kan sige, at byen den primært er op på pladsen, og det er onsdag, der er sådan det lidt mere, hvad skal vi kalde det, lidt mere mainstream musik for det, man hører i radioen og så videre, så accepterer de også træffet som sådan. Lige præcis. Ja.
Og nu er der så også, der er jo harmonikaudstillere og så videre. Ja. De er jo så i, de har jo altid været i hallen, så vidt jeg i hvert fald kan huske. Ja, det er de. Og det kan jo så også skabe nogle udfordringer fremover, hvis det skulle komme der. Jamen, det er jo også en af grunden. Ja, det, selvfølgelig er det det, men det er jo så også en af grunden til, at vi har vagt her. Det er fordi, at de står for så mange penge inde i den hal, jo. Ja, for det kan ikke være små penge, jo. Nej, det er altså, når man ser, hvad de koster i harmonika, så er det ikke noget, jeg har råd til i hvert fald. Nej, det er jo ret fantastisk. Der er jo flere af dem, der koster et sekscifret beløb, ja, det er, og deroppe efter, ikke også? Men det, er jo, men det betyder jo også, at der er mange værdifulde ting, der er sådan rundt i campingvognene og så videre. Jo. Ja, det tror jeg ikke. Det skal nok ikke reklamere ret meget med. Nej, nej, men det er også harmonika. Det er måske lidt af, det er forhåbentlig ikke et instrument, der er så nemt at omsætte. De vil jo sådan gerne lidt for dem, der bruger det, om ikke andet i hvert fald. Nej. Men det håber vi da ikke, der sker. Vi er da rigtig glade for, at der ikke ligesom har været behov for, og selvom der har været alle de sikkerhedsforanstaltninger, som der nogle gange har været sat i værk. Altså, vi, nu snakker det med sæt i værk også. I 2017 havde vi jo det der stormflod rundt omkring i hele Danmark, jo, ikke? Ja. Og der vil jeg så sige, der har vi en borgmester, som støtter 100% op om Binds Harmonitøj. Borgmester, er det fra Jørgen, eller hvad er det? Ja, det er Jørgen. Ja. Det er Arne Boet. Ja. Og vi havde et kæmpe problem i Binds med vand. Det var teltet, det sejlede, eller stenen og alt det, det sejlede simpelthen i vand derinde. Og vi kunne godt se det her, det var ikke noget, vi kunne overskue. Mhm. Og vi snakkede lidt frem og tilbage, og så havde vi direkte telefonnummer til Arne Boens, og ringede til ham lørdag eftermiddag, nej, lidt over middag. Jamen, han gik lige ind i Jørgen nu, fordi der var så Danekop samtidig med, og de her overvejede samme problemer, som vi havde med vand, så der gik de også kæmpe ind. Men han skulle se at få sat noget i værk, så han ville sende sin beredskabsansvarlige ud til os for at se, hvad det her det var for noget. Hurtigt fandt ud af, at det var mere, end vi kunne overskue af sig selv. Mm-hmm. Så der blev tilkaldt assistance fra beredskab i Thisted. Så de kom jo på med rigtig mange lastbiler med folk og pumpe eller mest af døgn med at få vand ud. Okay. Så der skal i hvert fald lyde for vores side der til Jørgen Kommune. Jeg skal en kæmpe stor tak for den opbakning, de giver os. De har været se, når vi har problemer, så hjælper de os alt, hvad de kan. Og nu nævnte Øjvind jo til at starte med, at det var en flot plads i efterlådet, når det var tilbage, men det kan jo også godt være en udfordring, når det er, der er direkte stormfloder og tunge campingvogne og den slags ting, der skal væk fra pladserne og så videre. Ja, altså der var et år, der var vi nødt til at lige, der var et sted, hvor vi var nødt til at lige køre med en gummiged og få sådan nyt græs. Men ja, det er så, det er i hvert fald flere år tilbage. Så det er ikke det, I oplever? Nej. I hvert fald ikke det, I oplevede sidste år. Nej. Der blev det næsten for varmt, jo. Ja, der var lige før, det var for positivt. Ja. Ja, sådan kan det jo også være en gang imellem. Lidt for meget af det gode. Ja. Men det er jo gerne det, man forbinder med træffet, ikke? Også solskin og harmonikaspil rundt omkring osv. Ja. Er der mere, I sådan lige her i, på falderæbet lige vil fortælle om træffet, fordi at... Jamen altså, vi har snakket lidt om IP med programmet, som jeg altid trygt overlader til ham. Ja. IP har selvfølgelig også nogle udfordringer med det der program, ikke? Fordi alle vil spille lørdag eller eftermiddag, inden det skal sove lidt bjæt. Men der skal også have en stor ros til Ip, fordi han er fået til at gå op i en højere enhed. Ja. Og det han gør Ip også, når han har en problem, det ringer han rundt til folk og siger, hør nu, kan I ikke flytte til et eller andet tidspunkt i stedet for? Der er folk så også villige til at gøre alt det, de kan for at få det til at passe, ikke? Ja, men enhver kan regne ud, det er også noget, han bruger nogle timer på. Helt sikkert. Det er ikke bare lige at gøre fra den ene dag til den anden. Så et stort tak til programlægningen og så videre. Ja, og til Hoska også. Ja. Og deres sceneskift, fordi uden dem, så var de ikke kommet til at spille til de tider, de skulle ud i hvert fald. Så det er simpelthen dem, der står og ved sceneskift, det er dem, som afvikler, flytter på mikrofoner og hvad ved jeg, og i princippet også præsenterer så, eller hvad? Nej, der har vi jo også egen konferencier. Ja, så egen. Konferencier. Ja, der må jo være flere. Ja, altså vi har i øjeblikket tre, som står og fortæller om, hvem der nu kommer og spiller nu. Og det er nogen, der kommer fra gang til gang? Altså, ja, de tror en gang imellem, men nu stopper det, men altså, det er som det der med en hest, det ved godt, det med æsen, det kan sgu ikke lade være med at komme alligevel. Nej, når det lukker til savsmål, så kommer det der, ja. Og det er jo netop typisk med Binds Harmonitræf, at alle sammen går og hygger sig med det. Ja. At det er jo ikke kun musikerne, det er sørme også os, der går bagved. Ja. Altså, det er jo en fantastisk uge, vi har alligevel, som så den kan være hård ind imellem. Jeg har lige et sidste spørgsmål, og det går på, hvor meget harmonikamusik er det, I så hører på sådan efter uge 30,
sådan efter sådan et træf med nærmest konstant harmonika musik i en uge. Nu får du ærligt svar. Ja. Nul. Altså, jeg skal også være helt ærlig. Altså, vi går da og hører på musikken, men det er ikke ligesom, hvad skal man sige, det er noget... det er der bare i baggrunden for os hele tiden, ikke? Men der er der nogle orkester, som jeg personligt i hvert fald altid går ind og ser og hører, ikke? Hvad kan det være, for eksempel? Jamen, altså, jeg er helt vild med Sveriges Kuldband, bare den der sceneoptræden, jeg har. Altså, han springer jo fisk på rundt som kanguru deroppe. Altså, det er sådan nogle ting, jeg synes, det er sjovt at se. Men derfor skal det ikke lyde andet. Altså, der er også nogle af de der ganske, det vil jeg jo kalde almindelige orkester, som kommer trofast ved en stor dag. Så er man også nogle af dem, der spiller rigtig, rigtig godt. Ja, bestemt. Det er det. Ja. Og så er der jo gerne en spilleglæde blandt en i det, ikke også? Og det helt sikkert, og det kan man jo se, når de sidder op på scenen. Altså, ja. Det synes, det er fantastisk at sidde der alligevel, som så mange har sceneskræk til starten, ikke? Fordi nu er det pludselig en stor scene, de skal sidde på. Ja. Men altså sidste år, hvor vi havde den der spontane scene inde på pladsen, der var jo heller fremgang af spilletid inde på den. Det var der. Ja. Og vi forsøgte også ligesom at reklamere op for scenen af, prøv nu lige at gå ned, fordi der er altså nogen, der spiller der også. Ja. Og det kunne vi da så se, at der var der flere publikummer der, end der plejer at være. Fordi de blev flyttet ind på pladsen i stedet for. Så det flytter faktisk noget interesse. Ja, det synes jeg. Til træffe på en positiv måde. Ja. På den måde der, ja. Jamen, Jeg vil da også indrømme, selvom jeg nu til daglig spiller harmonika som en rasende, at de gange, jeg har været på straf i nogle dage i døgndrift, og er blevet vækket klokken 5 om morgenen med de første morgenfriske, og nej, er du da sindssygt, så kan jeg da også tage mig nogle dages faste bagefter. Men det er jo, når man har været i harmonikabad i dagvis, så kan tingene jo veksle på den måde. Ja, nemlig. Og det er jo klart, men man kan så sige, at I har vel garanteret også fra før, nu bliver jeg simpelthen ved med at stille spørgsmål, fordi det er ret interessant. Ja, det må du gerne. Men man kan sige, hvornår begynder jeg at planlægge det næste træf? Altså man kan sige, altså, du skal jo ikke se fra jeres vedkommende, for I stopper jo nu herefter. Ja. Men hvornår begynder man typisk at planlægge træffet året efter? Jamen altså, det er øjeblik, hvor jeg vil sige farvel. Så er I gang med det nye år? Der er jeg faktisk i gang med det nye træf. Fordi der er altså nogle ting, vi skal have på plads, blandt andet lyd og teltet stigende, skal vi have på plads faktisk nok så hurtigt, fordi det er ligesom det, vi er afhængige af, at have de to ting på plads. Ja. Og vi er også de fleste også medhjælpere, er også på plads allerede, inden vi næsten får sagt på hjælp, fordi vi kunne selvfølgelig spørge til, om de vil hjælpe igen året efter. Ikke? Og det plejer ikke at være et problem, eller? Nej, det synes jeg ikke. Nej. Og det er jo egentlig fantastisk at høre, fordi det har vi jo oplevet fra andre steder, der har været en udfordring. Det betyder også lidt efter deroppe. Ja. Hvis der er nogen, der skal ind og tage over, så skal I gang snart. Ja. Det skal de. Vi har jo et, jeg vil sige, at 35 år, det kan umuligt være der, hvor det stopper i Benslev. Det vil jeg i hvert fald sige. Men man kan vende bøtten om at sige, at man har jo spurgt levetid på 8 år, så 35 år, det er jo flot. Det er flot, ja. Men man kan så sige igen, det er jo blevet en tradition for mange. Folk vil jo have et vakuum uden lige uge 30 næste år, hvis det er, det ikke kommer. Ja. Ja. Så vi håber da i hvert fald, at I vil fortsætte, og vi ønsker jer rigtig god vind med det kommende træf. Tak for det. Og håber på, at både vejr og publikum og musikken og det hele, det går op i en højere enhed, og I får fejret de 35 år. Yes, og det går jo i hvert fald med brask og bram. Og tak, fordi I gad at dele hele historien med os. Jamen, der, tak, fordi I gad at høre på os, fordi som sagt, der er mange rygter, der kan blive aflivet på den måde her. Vi håber, vi har været en del af det. Så, ja, det eller ikke rygterne, men i hvert fald at få dem aflevet. Tusind tak. Tak for os. Dermed sluttede denne podcast, som var vores nummer 4 i rækken, og ja, nu er der sikkert nogen, der er nysgerrige efter, hvor kan man egentlig i det hele taget finde det her fænomen henne? Det ved du noget om, Christian. Når du tænker på podcasten? Ja. Ja, jamen, altså, du kan finde den på Stitcher, SoundCloud, Spreaker, Spotify
iTunes, og der kommer garanteret flere. Vi arbejder på flere, men det tager jo lige sin tid. Vi skal lige blive store nok i podcastverdenen. Der er noget med 5 afsnit og så videre, men der kommer mere. Men det, der hedder stof og indhold, det er ikke noget problem. Vi har allerede i posen yderligere et indslag, der handler om et sted, hvor der bliver arrangeret harmonikamusik, som vil dukke op på et senere tidspunkt. Ja, det præsenterer vi faktisk allerede om 14 dage. Nå, det er allerede det, vi sætter det ja, på. Ja, nok, ja, men vi har så meget. Det er helt forfærdeligt, som vi får inputs fra det ene og det andet. Så vi glæder os til at præsentere igen om 14 dage, hvad det er, at, hvor det er, man kan komme ud og høre noget rigtig spændende harmonikamusik. Og vi er stadig totalt modtagelige for input fra jer, der lytter til det her. Ja, så byder endelig ind på Facebook, og vi glæder os bare til, at vi høres ved igen om 14 dage. I den grad. Hej.